Velkommen til det magiske Feel Good Flow-univers. Mit navn er Allan. Du kan få din krop til at frigive glædeshormoner efter ønsker, efter behov, lige så ofte som du har lyst. Og jeg vil gerne vise dig en øvelse, Feel Good Flow Smil, hvordan du kan gøre det. Du tager dine hænder her på hjertet, så ryster du indre spændinger fra dig. Tænker på noget, der gør dig glad. Trykker en lille smule her. Ånder ind. Når jeg ånder ud, så ser jeg en lyd. Den får din vagusnerve her til at slappe af og give besked til din krop, at alt er vel, du kan slappe af, og du har det godt. Og når jeg griner lidt, så tror min krop, at jeg er glad og frigiver glædeshormoner. Og når jeg trykker lidt på hjertet her, så frigiver mit hjerte glædeshormoner og nogle gange også kærlighedshormoner. Det er nemt, det er hurtigt, effektivt, virker godt, og alle kan gøre det. Namaste.